Hej alle sammen, velkommen til. Jeg beklager, at jeg ikke lige fik lavet en video i går torsdag. Det var rigtig godt vejr, der var nogle andre ting. Men nu er det fredag, og så kan I lige få en lille video. Det første, jeg lige ville vise jer faktisk, det var, at jeg fandt på en sjov idé i går aftes. Faktisk i går aftes torsdag, eller i nat. Det var en af de første nætter her, hvor at vejret, det var rigtig varmt inde i vores soveværelse. Jeg målte vores temperatur inde i soveværelset til næsten 27 grader. Men den her blæser, som vi har monteret i loftet, jeg har installeret to af de her super fede blæser. Vi er virkelig glade for dem her. Og så har jeg sat en Shelly PM på til at styre hver enkelt, fordi PM'eren 2,5 eller hvad den hedder, har altså to kanaler. Så vi synes, at det blæste lidt for meget alligevel, så hun synes, hun blev lidt kold. Og der sidder fire fan på sådan en blæser, altså fire blade. Jeg pillede to af dem af, så det blev sådan lidt ligesom en, en flyvemaskinepropel, som I kan se her. Og det gav altså lige et lille smule mindre niveau af luft. Og efter jeg fik prøvet det, også på min egen, jeg pillede to af hver, det virker faktisk rigtig godt. Jeg havde en lille smule resonans på min, den sagde sådan lidt da jeg pillede de to blæser af, så forsvandt den resonans også. Så bare en lille tip, et lille hack, hvis du har de her loftblæser, der koster en 100 mand stykke, det er altså et rigtig godt produkt, lige til at hænge på en krog op i loftet, lige lidt skumgummi imellem, sådan så når blæseren starter, det hele ikke siger krok, krok, krok. Men pille to blæser eller to blade af på de blæser, så sidder den altså lige i skabet. Det synes vi herhjemme i hvert fald. Så et lille hack. Og så har jeg taget et sted her, et DJI Action Cam med, som jeg lige vil sætte op på den her Upspot. Men jeg fik nemlig et spørgsmål om den her Ulanzi USB-C modellen, ikke iPhone modellen, men USB-C modellen, om den rent faktisk kunne bruges til et Action Cam, eller den kun kan bruges til en mobiltelefon. Det ved jeg ikke. Men det tester vi da i dag, og så skal I se noget lækkert RGB COB-lys, altså COB-lys. Jeg har vist jer noget hvidt, jeg har fået fat i noget RGB Lightstrip af det her COB-lys, som vi skal snakke om. Dududum. Og så trykker vi record, og det er nu den interne lyd fra DJI Action Cam, du lytter til. Så hvis jeg går lidt væk, nu drejer vi lige opspotten her, hvis jeg går lidt væk, jamen, så har vi jo igen det her forfærdelige lyd, som jeg hader som pesten. Hvis man er tæt på actionkameraet, så er det lidt bedre. Den sidder på en upspot, sådan en tracker device, så hvis jeg gør sådan her, så bliver den blå ring dernede. Og nu tracker den her mig rent faktisk. Der sidder et indbygget kamera i den her lille gimbal, som tracker, så det er fuldstændig lige meget, hvad man sætter af telefonen eller kamera oven på toppen. Nu mistede den lige min tracking, fordi jeg sidder og vifter med armen sådan der. Så har vi tracking på. Super fed tracking. Det virker altså rigtig godt, det her Upspot. Faktisk, selvom jeg er rigtig, rigtig langt væk, så er den rigtig god til at tracke mig. Men lyden er jo som sagt dårlig. Lad os prøve en gang at sætte det her Ulanzi til. Jeg tror lige, vi skal ud af tracking. Ellers så går det da helt galt. Sådan. Sætter vi Ulanzi wireless sættet til, som koster 280 kroner. Skal vi se, om der kommer noget. Den blinker der. Og blev grøn. Så blev den blå her. Det skulle egentlig indikere, at vi rent faktisk er på den her mic. Nu sætter den lidt åndssvagt på min trøje her. Men nu burde vi faktisk have lyden fra Ulanzi wireless sat til, vi skal lige have tracking tilbage, sat til sådan et DJI kamera her. Og så er det jo sådan set lige meget, hvor jeg bevæger mig. Så burde den faktisk bare wireless. Nu tabte den mig nok. Ja, det er klart. Finder den mig så igen, når jeg kommer ind i billedet? Ja, den fandt mig der. Det er jo fantastisk. Det er altså et meget godt produkt, det der. Den hedder en Upspot Me, hvor man kan sætte en mobiltelefon på. Nu har jeg så bare sat et action cam på. Og så bliver vi tracket, og så har vi trådløs lyd fra Ulanzi. Håber jeg da i hvert fald. Jamen, et blæserhack, hvis du har købt de her blæser. Et lille hack, eller hvad du vil kalde det.
til dit actionkamera DJI, hvis du har sådan et, så kan du så altså godt bruge det her Ulanzi USB-C-modellen til trådløs lyd. Har du et GoPro Hero 10 eller 11, jamen, så er du fucked. Så skal du ud og have det her Media Mod, som koster 700-800 kroner, og der er ikke nogen mikrofon med. Men det er simpelthen sådan en lille case-agtig modifikation, man sætter på sit GoPro Hero, inden at man kan sætte noget ekstern lyd til. Det er bare en pengemaskine, det der GoPro Hero. Men det må man jo selv om, og der er stadigvæk fryseproblemer med GoPro Hero. De sidste fem generationer af kameraer, de kan stadigvæk ikke løse alle de fejl, de har på deres kamera. Så jeg kører altså DJI Action 3 her i stedet for. Vi skal kigge på noget COB-lys. I har set noget af det her hvide COB-lys. Det er meget, meget høj kvalitet lys til under køkkenskabene, til køkkenbordet, til andre steder, hvor der skal være rigtig god belysning, fordi de her COB-strips, de indeholder rigtig, rigtig mange dioder per meter i forhold til en almindelig lightstrip. Det kan I se lige om lidt. Men jeg har set dioder fra 384 dioder per meter helt op til 800 dioder per meter. Det er meget, meget høj kvalitet, og det giver jo selvfølgelig et helt andet look på din lightstrip, end du er vant til. Lad os prøve en gang at kigge på det, jeg har stående på bordet, eller liggende på bordet, rettere sagt. Det er et COB lightstrip på 5 meter i 24 volt. De fås også i 12 og 5 volt. Det anbefaler jeg ikke. Jo, 12 volt er okay. 24 volt endnu bedre, fordi der får du selvfølgelig det største lysudbytte. Der bliver også brugt lidt watt på de her lightstrips. De bruger omkring en 14-16 watt per meter, hvis du kører fuld smadder på. Så der er meget godt smæk på. Men lad os prøve en gang at se, hvordan sådan et COB RGB-lys ser ud. Og så kan vi tænde min ganske almindelige lightstrip bagefter, så kan I se, der er en verden til forskel. Og inden vi lige ser selve lyset fra COB-strippen, så lad os lige kigge på den. Den minder jo fuldstændig om, hvis I har set den video med det her hvide COB-lys. Det her er så RGB-modellen. Der står 5 meter, 24 volt og 16 watt per meter bruger den her strip. Altså. Så det er også en chat. Men rigtig lækkert lys, som i forvejen er diffuset. Der sidder bare sådan en tynd kanal med lys med dioder her. Og man kan rent faktisk klippe det her COB-lys per, 2 cm. Så du kan altså komme helt ned og få den præcise længde, du gerne vil have. Man kan også købe nogle COB-connectorer, så man altså godt kan sætte strips sammen. Det fede ved COB er også, at det er ekstremt fleksibelt. Så skal du rundt om et eller andet hjørne her, så giver du den bare gas og kører den rundt om et hjørne. Det er der slet ikke nogen problemer i. Du skader ikke lightstrippen ved at fuldstændig lave skarpe kanter på og sådan noget. Du kan virkelig, virkelig lave hardcore vinkler på det her lys, uden at det tager skade. Det er heller ikke helt billigt. Sådan en 5 meter strip her, med en Ching Chong remote og med en power adapter 24 volt, så ligger vi på omkring 350 kroner. Det er nu heller ikke så meget. Men jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsen, at der findes et hav af det her. Men køb 12 eller 24 volt versionen, og så køb en passende adapter til. Lad være med at købe 5 volt. Og så er der standard connector på her. RGB, der er plus minus, han har sagt, og så er RGB. Der er altså ikke noget hvidt lys i det her, ikke ægte hvid lys. Den kan godt lave hvid, men det bliver sådan lidt blåligt, som I kender det. Men lad os prøve en gang at se, hvordan sådan en lightstrip her ser ud, når den nu er tændt i 24 volt versionen, vil jeg vise jer. Ja, her er så en COB RGB strip på 5 meter, og det er som sagt 24 volt versionen. Så følger der sådan en Ching Chong fjernbetjening med, altså det værste crap, som vi kender det. Og her kan vi selvfølgelig slukke vores strip, og vi kan tænde vores strip. Der er forskellige farver her. Vi kan gå over i grøn, ren grøn. Vi kan gå over i ren blå, eller vi kan tage en ren rød. Vi kan også sætte den op i noget lydmode. Der er den her controller, jeg har tilsluttet noget lydmode. Det er altså ikke noget, jeg bruger. Så kan vi selvfølgelig dæmpe den her.
Vi kan lige slukke mit dining lys. Alexa, turn off dining room. Sådan der. Så lad os køre den helt ned. Det er det laveste, vi kan få sådan en COB 24 volt kørt ned til. Og så lad os prøve at give den noget smadder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 steps, så er der fuld smadder på. Lad os bare prøve den hvide der. Men som I måske kan ane lidt på kameraet, det bliver en lille smule iskoldt blå. Og ikke så meget hvid. Man kan også få det her, som sagt, i rene hvide farver eller i det hvide spektrum. Det vil jeg nok anbefale. Hvis det er arbejdslys, så køb det rene hvide, så lad være med at gå efter det her RGB. Men virkelig, virkelig lækkert, ensformigt, ensartet lightstrip i forhold til den lightstrip, som jeg har liggende ved siden af. Lad os prøve en gang at tænde den. Jeg rykker lige kameraet lidt tættere på, så I bedre kan se den lightstrip. Trækker lige stolene lidt ud her, sådan her. Det er sådan standard lightstrip i ganske fin kvalitet, man køber på Amazon. Men prøv lige at se forskellen. Så lad os lige tage de samme farver. Rød, rød, rød. Det er jo en verden til forskel på de her to lightstrip. Jeg kan prøve i gang at slukke COB-lyset. Sådan der. Der er jo tydelig markering af dioderne på en ganske almindelig lightstrip i forhold til sådan en COB. Det er meget, meget høj kvalitet. Op til 800 dioder per meter kan du få det her. Jo flere dioder, jo mere uniformt langs hele strippen. Virkelig, virkelig lækkert. Og ja, det er jo kun penge. Så hvis du vil have det bedste RGB-lys, jamen så er det altså en COB. Strip, jeg vil gå efter, hvis jeg var dig. Og det er 10 mm bredt, så det passer i diverse kanaler også, og kan altså klippes der. Omkring hver anden centimeter kan det klippes, og kan også sættes sammen med de rigtige connector. Ja, lidt COB-lys, et lille blæserhack, og så den her trådløse lyd, som I altså lytter til nu. Det kan man altså godt sætte til det her Ulanzi. USB-C-versionen kan du godt sætte til det her DJI Action Cam, og den her tracker, det er altså en Upspot Me. Den kan ikke tracke op og ned, men den kan tracke dig horisontalt. Virkelig godt produkt, og du kan sætte din mobiltelefon til, du kan sætte et actionkamera på. Den kan bære, jeg tror det er 220 gram, den her lille tracker kan bære. Og så sidder der altså et indbygget kamera, så den er fuldstændig ligeglad med, hvad du sætter på toppen. Du skal ikke bruge en speciel app eller noget som helst. Du skal bare bruge dine håndgestures til at starte og stoppe trackingen. Og den er faktisk ret effektiv, den her tracker her. Ekstrem fed. Altså normalt ville du jo aldrig bevæge dig sådan her. Men det kan Upspot Me altså godt klare, hvis ikke der er nogen obstacles i vejen. Så kan den godt miste trackingen, men super fedt produkt. Ja, god fredag, god weekend. Vi ses på søndag. Jeg har faktisk noget Letvance udstyr på vej. Det er rigtig lang tid siden, vi har lavet noget Letvance. Hvis alting går vel, så kommer det på søndag. God weekend. Hej hej.